Jeg vil lige forklare lidt om vores batteriskift på vores hurtigløber og på vores stabler. Man løfter løbet, den klikker fast selv, så den ikke falder ned. Man tager batteristikket op. Der er monteret en jernkappe rundt om, så man ikke får ødelagt batteristikket. Man udløser relåsen, og batteriet er klar til at rulle ud. Uden at få fingre ind i dem eller noget.